anden. Det er en af chupæk, som Bente skal høre. Åh, det er til benefiset for Bente, du laver natbelys. Ja, for nu vil jeg spille med herinde, så jeg forstår Chopin. Chopin? Ja, Bente bruger sig kun om moderne musik. Ah, Bente er jazzbegejstret. Går du ind med dig, far? Ja, ja, du må ud. Ja, ellers bliver det hele kun til sjov. Nå, ja, ja, farvel da, Smafia. Ja, så, hvor nu stifterne? Hallo? Hallo? Er der nogen? Hvorfor svarer de ikke? Berømte Bitten? Nej, det må du ikke, Bitten. Det har mor jo sagt, du må ikke